Velkommen til podcastserien Dialog med Universet med interviewer Benny Rasmussen og trancemedia Dennis Søndergaard. Denne serie kan også ses på YouTube. Denne episode omhandler selvsabotage. Hvorfor hænger man i køleskabet eller hos bageren, når man gerne vil leve sundt eller tabe sig? Ja, velkommen igen her i studiet, Benny. Tak for det. Hvad tema skal vi snakke om i dag? Jamen i dag der har jeg valgt et tema, der hedder selvsabotage. Okay, ja. Er det ud af egne erfaringer? Ja, det må jeg jo desværre erkende lidt. Altså, jeg har jo en historik med, at jeg for eksempel godt vil leve lidt sundt, men hænger lidt i køleskabet og lidt nede hos bageren, og det hænger jo ikke helt sammen, så jeg saboterer mig selv og får ikke træne og spise det sunde, som jeg egentlig gerne vil, så det kunne jeg godt tænke mig at høre lidt nærmere om. Ja. Jeg tænker måske, at seerne også og lytterne kunne drage lidt nytte af det. Lidt nytte af at høre om selvsabotage? Ja. Jeg er glad for, at jeg ikke er til stede, fordi det er jo også en af de ting, jeg kan se. Ja. I hvert fald, at nogle gange så har jeg en intention eller et ønske om nogle ting, jeg gerne vil. Og så tiltrækker jeg nogle andre opmærksomheder ind i mit liv, hvor jeg tænker, det var ikke den retning, jeg ville. Nej. Men det skal jo ikke handle om mig. Nej. Så jeg tjekker ud, og så må du overtage ordet. Ja, tak. Goddag, vi er den, der kaldes Merlin. Vi er ikke den Merlin, der er kendt for historiebøgerne med ridderne om det runde bord. Men vi er den sammensluttet bevidsthedsgruppe, der arbejder med menneskeheden angående at genfinde deres energi eller magi. Man kunne også kalde os multidimensionelt væsen, men der er ikke et væsen, bare multidimensionel energi. Og vi vil komme igennem i dag for at besvare jeres spørgsmål. Vi hørte, at temaet var selvsabotage, så det er jo en meget spændende vinkel. Ja. Sig frem, og vi vil prøve at besvare dem så godt, uden at sabotere jer. Okay. Jamen, vi har et spørgsmål her, som lyder. Hvorfor er det så nemt at sabotere sig selv? Det med at sabotere sig selv omhandler meget det, man kan kalde selvværd. Og det ved vi, I har et program om også. Men det med, at selvsabotagen, den omhandler jo også noget med, hvor man er energetisk, altså hvor du er i energien. Hvad er det for et frekvens, du vælger at være på? Og da du valgte at inkarnere ind i denne form, den relative verden, og den relative verden, det er her i den fysiske form, du er, hvor alting har en modpol, det man kunne kalde lys til mørke, varm til kold, kærlighed til had. Alting har modpoler, fordi der skal være balance i den relative verden. Men I har også det, der kaldes den kollektive bevidsthed. Og kollektive bevidsthedsceller opstår lige meget, hvor man er. Lige så snart der er mere end 2 energier, så er der en kollektiv bevidsthed. Så det vil sige, at i dette rum, hvor der er dig og mig og manden, vi snakker igennem, så opstår der en kollektiv celle i dette lokale. Okay. Men der er også en kollektiv bevidsthed i en familie, på en arbejdsplads, på denne ø, vi sidder på, men også i dette land, denne verdensdel, denne verden, dette solsystem, denne galakse, dette univers. Så der er kollektive bevidstheder, der hele tiden bliver lagt ud. Og hvis man ser det lidt som et løg med ringen på, der er hele tiden en ny lag af en bevidsthed, man skal forholde sig til, der hjælper en med det. Så hvis man tager den kollektive bevidsthed i jeres land, så er der især det, der kaldes den eteriske lovgivning, janteloven, hvor at I ikke må tro, I er noget og gør noget. Og det vil sige, at der er en meget, meget kraftig energi i det, man kan kalde middelmådighed og godt nok. Så når man ser på energien, så når du inkarnerer, så har du en pose livsenergi, der er 100%. Ja. Og når du er 100% livsenergi, så er du det, man kan kalde højvibrationel frekvens, som det var tiltændt, du var. Men via dine erfaringer, via det, du gør igennem livet, kan det være, at du vælger at afgive noget af din livsenergi til mening og holdning og synspunkter og så fremdeles. Og der er det sådan, at fra 0 til 60% i livsenergi, der er du 100% underlagt den kollektive bevidsthedspåvirkninger. Og der er det, at fra 60 til 80% af din livsenergi begynder du det, man kan sige,
af frigørelsesprocessen fra den kollektive bevidstheds påvirkninger. Så ved 60% er den hel, men ved 61 er det lidt mindre, og så når du er ved at nå 80, så er du ved at være helt frigjort. Fordi fra 80% og op til 100%, der er du 100% frigjort fra den kollektive bevidstheds påvirkninger. Men du vil altid som individ påvirke den kollektives bevidsthed. Og der er det, at hvis du som individ vælger hele tiden at afgive din energi til, lad os sige, forpligtelser, familie, leve op til roller, sørge for at spille dit skuespil, der hedder, at du skal være far, du skal være søn, du skal være ven, du skal være kollegaer, og afgive en masse energi, at du glemmer, hvem du er, jeget i hvem du er. Så kommer du hurtigt ned og har brændt rigtig meget energi af at have meninger, synspunkter og holdninger om alt. Og når du ligger i 60%, så er du pålagt den kollektive bevidstheds magt, kan man kalde det, eller påvirkninger. Så derved så kræver det ikke noget energi i at tage de dårlige valg. De ligger der. Det kræver ikke noget energi i at tage Marsbaren, eller tage sofaen og lade være med at gå ud og træne. Det kræver ikke noget energi, for det er frit tilgængeligt. Men hvis du gerne vil ændre dig, så skal du op over den kollektive bevidstheds energi. Og så skal du til at sige, jamen jeg vælger ikke Marsbaren. Jeg vælger guleroden. Eller jeg vælger at gå en tur, i stedet for at løbe. For jeg ved, at løbning, det ligger op, hvor jeg virkelig gerne vil hen. Men hvis jeg går ud og løber, så får jeg fibersprængninger, og så er der en grund til, at jeg kan have ondt af mig selv. Så når man taler om selvsabotagen, hvorfor er det så nemt? Det er fordi, at de lavere valg ligger i den kollektive bevidsthed, som du som enkelt individ skal lade være at tage imod. Og det er jo sådan, at der er et ord, der hedder affinitet, altså lige tiltrækker lige, at du tiltrækker mennesker der, hvor du er. Så hvis du er i super form og træner meget, så omgås du med andre, der også er i form og træner. Hvis du derved har modstand og træt og udbrændt og hovedpine og depression, så møder du også andre mennesker, der synes, livet er hårdt og udfordrende. Fordi det skal universet gøre. Og det er der, hvor selvsabotagen går lidt meget ind. Fordi at vi plejer at have et udtryk, der hedder, det du ser på den vej, du er på, er der, hvor du er på vej hen. Det du ser på den vej, du er der, hvor du er på vej hen. Med andre ord, hvis du ser stranden, så er du på vej til stranden. Hvis du ser skoven, så er du på vej til skoven. Meget logisk. Men hvis du ser mennesker, der har det svært og har det hårdt, så er du på vej et sted hen i dit liv, hvor du har det hårdt. Hvis du møder mennesker, der er energiske og vælger at omsætte idéer og tanker, visionære og hele tiden gå fremad, så er det der, du er på vej hen i dit liv. Så din verden viser faktisk, hvor du er på vej hen. Og så er spørgsmålet, hvorfor vælger du at gå et sted hen, som du i bund og grund ikke har lyst til? Jamen det kan der jo være mange årsager til, tænker jeg. Men lige for at forstå det ret, når man ser på selvsabotage, der skal man virkelig hanke op i sig selv og stå ved sit selvværd, fordi der er nogen, der vil hive en tilbage i den omgangskreds, man går i, eller i den familie, man er, for eksempel. Er det rigtigt forstået? Ja, ikke helt, fordi så bliver man et offerrolle. Okay. Der er det med igen, at hvis du har vendet dig til, at du er en rolle, lad os sige, at man spiller en bestemt rolle. Du kender til skuespiller, korrekt? Ja. Så hvis du forestiller dig en skuespiller, vi kan tage en, som I kalder Sylvester Stallone, han er vant til at spille det, I kalder actionroller. Ja. Så det vil sige, I kender ham som Rambo, og I kender ham som Rocky og andre, så fremdeles actionprægede roller. Hvis han lige pludselig træder ud og vil spille en rolle som stand-up comedy, så er der mange af hans fans, der ikke vil gå med. Ja. Fordi de ønsker ham tilbage i den rolle, de kender ham til. Og der er det, hvis man et menneske har valgt at påtage sig en rolle, som familien sorte får, eller påtaget sig en rolle, som den de andre griner, eller påtaget sig en rolle som den intelligente, og man vælger ved at ændre det, så ens omgivelser, ens netværk har svært ved at acceptere, at du spiller en ny rolle.
Så derved så sker det tit, at når man vælger at gå ind og gerne vil noget nyt i sit liv, ændre sig, så er det også der, hvor man bliver tit nødt til at give slip på de gamle relationer og sige ja tak til nogle nye relationer. Fordi der ændrer du dig i frekvens. Så hvis du har været med i den kollektive bevidsthed, godt nok af middelmådighed, og lige pludselig gerne vil være storslået, så løfter du dit energi op i over 70%, op i nærheden af 80, måske når over 80. Så er det svært for dig at kommunikere med mennesker, der hele tiden fortæller, at livet er hårdt og svært, hvis du synes, livet er simpelt og nemt, og du er et flow. Så derved så vil du automatisk ændre. Det er ikke, fordi de andre ikke er gode. Det er bare, fordi I begynder at se jeres verden fra hver jeres synspunkt. Så I resonerer ikke mere. Okay, godt. Så har jeg et spørgsmål, der hedder, hvordan definerer man, hvem jeget er? Ja, det er præcis det med, at når vi sidder med mennesker i private sessioner, og vi spørger, hvem er du? Så er det meget tit, at der bliver helt blank skærm. Og det er lidt ligesom om, at man ser, at lige et øjeblik, jeg skal lige ned på lageret, og så løber de helt ned bagerst i deres bevidsthed, ned i den nederste kælderetage, og helt bagud i bygningen, og skal ned i en eller anden flyttekasse og finde ud af, hvem er jeg? Og på et tidspunkt, så kommer de tilbage, og så kan man se, der kommer lys i øjnene og lidt bevidsthed tilbage, og så begynder de at fortælle alt, hvad de ikke har lyst til. Og det er derfor, at det her med definitionen, hvem er jeg, er ret væsentligt, når vi taler om selvsabotage. Fordi de fleste mennesker definerer sig selv ud fra, hvad de gør og hvad de kan, i stedet for hvem de er. Er du en bror? Ja, det er jeg. Ja. Er du en søn? Ja, det er jeg også. Er du en ven? Ja. Er der forskel på, hvordan du opfører dig over for vennerne, og hvordan du opfører dig over for din mor? Ja. Er der forskel på, hvordan du opfører dig over for kollegaerne, og hvordan du opfører dig over for en veninde? Ja. Godt. Det vil sige, at du har forskellige roller, man kan definere det som. Ja. Men at være søn, er det hele dig? Nej. Nej, det er en del af dig. Og der er det igen med, at nogle mennesker har en tendens til at definere sig som én ting. Og der er det blandt andet, mødre har en tendens til at være meget moragtige. Og mænd har måske en større tendens til at være kammerat, i stedet for at være partner. Ja. Og når man så vælger at være defineret der, så glemmer man, hvem jeg er. Fordi jeget er jo den af de egenskaber, du er. Ikke, vi skal komme for meget ind i reinkarnationen lige nu, men der er jo det her med, at når du går fra inkarnation til inkarnation, så tager du ikke dine biler og dit hus og dine veninder med på den måde. Du tager de egenskaber, du har opbygget. Ja. Og jeget, det er jo egenskaberne. Hvad er det for nogle egenskaber, dit jeg er? Er du empatisk? Ja, det synes jeg. Er du humoristisk? Ja, det synes jeg også. Okay. Så der er jo bare 2 egenskaber. Nu skal vi ikke blot der helt foran af alle sammen. Men der er det med, at de egenskaber, og det er den jeget er. Og hvis man finder ud af, jeg er et empatisk menneske, jeg er et humoristisk menneske, jeg er et seriøst menneske, og så fremdeles, jeget er, vil det menneske så gå hen et sted og vælge at sætte sig i en situation, hvor de bliver nedgjort? Nej, det tænker jeg ikke. Nej, men den rolle, der spiller i mit selvværd, er ikke højt, så derved tillader jeg andre mennesker at være grove ved mig, vil tillade det. Så det vil sige, at jeget, når man kommer ind og taler om selvsabotage, så jeget vil ikke sabotere sig selv. Det er en af rollerne, der laver selvsabotagen. Okay. Og det er derfor, det er så vigtigt, at man kommer ind og finder ud af, hvem er du? Hvem er du? Ikke hvad du hedder, ikke hvad du kan, men hvem er du? Hvad er dine core-egenskaber? Hvad er du, hvis man skal definere dig? Altså lave et CV over din ånd, din sjæl, eller den, der er inkarneret lige nu, i stedet for alle de ting, du kan. Når man så er der, og begynder at definere, det er den, jeg er, hvor vil du så gerne hen? Fordi når vi spørger mennesker, hvad drømmer de om, så definerer de deres drømme på baggrund af alt det, de ikke kan lide. Altså, jeg har ikke lyst, jeg har ikke lyst, jeg har ikke lyst. Når du handler ind, så tager du en indkøbsvogn, og så går du baglæns igennem hele indkøbscentret. Ikke?
Nej, det gør jeg ikke. Nej, okay. Men når du skal ned og handle ind i din dagligvarebrus, har du så lavet dig en vision om, hvad du skal handle? Nogle gange har jeg, men det er jo optimalt at lave en indkøbsseddel, hvad man godt kunne tænke sig. Ja, og du ved nogenlunde, når du kommer ind, fordi du har erfaringsgrundlag, at du kommer ind i grønhandelsafdelingen først, højst sandsynligt, og så kommer du ned igennem nogle andre ting der, så du planlægger nogenlunde din rute, og så går du hen og køber de grøntsager, du skal have, og køber det drikkelse, du skal have, og købe det tilbehør, og så går du til kassen og tjekker ud. Ja. Forestil dig, at du kunne have den samme intention igennem livet. Jeg vil gerne have noget kærlighed, så jeg bevæger mig hen i kærligheden. Jeg vil gerne have noget flow, hvor jeg kommer ud og mærker mig selv ud af komfortzonen. Jeg vil gerne hen og have nogle dybe relationer, nogle dybe venskaber, hvor jeg kan være filosofisk. Og man valgte at gå den vej. Men de fleste mennesker går igennem livet baglæns med indkøbsvogn og siger, gud, der var grøntsagerne. Nej, det er noget, vi ikke at få. Så de ikke når at planlægge livet. Og det er det, man kan kalde selvsabotage, at man går væk fra det, man egentlig ikke har lyst til. Og der er det igen, I kender til det billede med æslet og guleroden, hvor manden sidder på æslet med en stang og en gulerod foran æslet. Æslet når aldrig hen til guleroden. Nej. Og ligeledes kommer I aldrig væk fra de ting, fordi I tager alle de ting, jeg har ikke lyst til den partner, jeg har ikke lyst til det, og jeg vil heller ikke være det, og jeg er heller ikke en god nok datter eller søn, og så pakker I det sammen i jeres kanyster, tager det op over skulderen, og så bevæger jeg ud i livet, så kommer I frem og slår lejr, åbner kanysteret op, og så alt det, I ikke havde lyst til at have med. Så derved bliver I nødt til at stoppe med at gå væk fra ting, og så gå ind og definere, hvad drømmer du om? Hvad kunne du tænke dig? Og så bevæge dig derhen, uden historier, der hedder, jamen det er jeg ikke god nok til, det kan jeg ikke finde ud af, det har jeg ikke råd til, de evner har jeg ikke. Hvis du gerne vil lære at spille klaver, så må du bestille nogle klavertimer, og så øve dig og komme derhen, fordi du skal nok kunne komme derhen. Der er nogen, der har en længere indlæringskurve end andre i forskellige ting i livet. Men hvis du følger dit hjerte, så vil du se, at det kommer nemt. Og derved, så er det meget, meget væsentligt, når vi taler selvsabotage, man skal stoppe selvsabotagen, det er, at du finder ud af, hvem er du, og ikke, hvad kan du. For hvad du kan, det er alle dine roller. Det er ikke, hvem du er. Okay. Det vil så, sådan som jeg forstår det, Merlin, det selvsabotage, det handler også om, at man vælger fra, at man kunne komme lidt væk fra det, hvis man valgte til i stedet for. Jamen, hvis du kun valgte til det, du havde lyst til. Lad os sige, at vi ved, at du godt kan lide at køre mountainbike. Hvis du tager din cykel og trækker ud i skoven, bliver du så fornærmet på dig selv? Nej. Så bliver du glad, fordi du gør det, du kan. Men hvis du fortæller dig selv, jeg vil gerne ud og køre mountainbike, og jeg har lyst til det, og du tager din bil og kører op i et storcenter. Ja, så er det jo selvsabotage. Det er selvsabotage. Får man jo ikke det, man gerne vil. Fordi du kan ikke køre rundt i et storcenter på en mountainbike. Nej. Det kunne du godt, men vi overvejer, hvor mange omgange du kommer rundt, inden du bliver smidt ud. Så derved så er det med det her med intentionen, at når du vælger til, så bliver du glad, du får energi, og du får det gjort. Ja. Hvis du vil vælge fra, så har du kun modstand på. Men der er det igen med affiniteten. Hvem er det, du tiltrækker i dit liv? Tiltrækker du mennesker, der hele tiden fortæller, at de vil væk fra ting, beklager sig? Eller tiltrækker du mennesker, der er visionære og fortæller om alle de nye ting, de skal på? For det er meget nemt at definere, også til lytteren, dit netværk, når du møder dem, dine relationer, bruger de mest tid på at fortælle alt det, de skal til at opleve, hvor de skal rejse hen, hvad de skal uddanne sig til, hvad de skal opleve? Eller bruger de mere tid på at fortælle dig alt det, der er foregået? For det er meget nemt at kende mennesker på, om det er nogen, der saboterer sig selv. Det er alle dem, der er i fortiden. Dem, der stopper selvsabotagen, de er ude i fremtiden og i nuet. Og vælger at drømme, og vælge at agere i nuet for at komme hen til deres drømme. Okay. Så er der et spørgsmål her, jeg har, der hedder, hvorfor overhører man de signaler, man får, og fortsætter med at selvsabotere sig? Det, der er væsentligt med selvsabotagen, det er jo, at det er bekvemt. Det er trygt. Fordi når vi taler med mennesker i privatsessioner og spørger, hvem var du, hvis du stoppede med at sabotere dig selv? Så kommer vi tilbage til definitionen, hvem er jeget? Og det ved de ikke. Nej. Og et af de spørgsmål, vi stiller tit, og vi kan stille det til dig, hvem var du, hvis du havde succes på alle planer? Jamen,
Det ved jeg faktisk ikke. Nej. Og det er jo den, mennesker ikke kender. Fordi hvis du fik succes på alle planer, så skulle du stoppe med at beklage dig. Og hvis du stopper med at beklage dig, hvem er du så? Hvis du har succes på alle planer, jamen så skulle du ikke kæmpe. Hvis du ikke skal kæmpe for noget, bruge den egenskab i at kæmpe hele tiden, jamen, men så alle de egenskaber, du sætter pris på, altså alle de roller, du spiller, de er overflødige. Ja. Og så mister du din identitet. Og det er derved, at det er bekvemt at sabotere sig selv, fordi så holder man fast i sin identitet, og så er man tryg. Så forestil dig, vi kan tage et eksempel. Der er nogle drenge, de hygger sammen, de kan godt lide at køre på motorcykler. Ja. Og de færdes nede i så et garage, hvor de skruer på deres motorcykler. Og det er egentlig det går ud på, hygge og fællesskab hele vinteren med at stå og skrue på motorcyklerne. Så en af dem er så heldig, umiddelbart skulle man tolke det som, at vinde i lotto. Så nu har han ikke behov for at skrue på en motorcykel. Så han køber en helt ny, stor BMW motorcykel, hvor han ikke skal skrue på, med en masse elektronik, og den kører fantastisk. Og så kommer han derhen. Men lige pludselig, så er han ikke med i det fællesskab. Fordi fællesskabet var jo, at vi har nogle gamle motorcykler, vi skruer på hele vinteren. Og da han har en ny BMW-motorcykel, og han ikke skal skrue på den, fordi der er service på den, så mister han tilhørsforholdet til det. Og derved, så mister han den relation til de venner, til den klub, han var i, fordi han vandt i lotto. Og det gør jo så lige pludselig, at han er isoleret og alene. Og det er jo den, man skal til at finde ud af med selvsabotagen. Så kunne han sabotere sig selv i måske køre galt, eller få motorcyklen hugget uden af forsikring, eller et eller andet. Så han kom tilbage og var med i fællesskabet. Nu er det meget kendt eksempel, det vi bruger her. Ja. Men det sker ret tit i, at nogle veninder er sammen, og så sker der et eller andet, og så mister man relationen, fordi nu har man fået noget. Lad os sige, veninder, der går i byen sammen. Og lige pludselig en af dem får en kæreste. Alle sammen drømmer om at score den perfekte prins på den hvide hest, når de er ude i byen, og så er der en, der gør det. Men så er hun ikke med i fællesskabet, fordi hun kan ikke være med på jagten fremover. Nej. Fordi hun har jo scoret eller vundet, eller hvad man skal sige. Ja. Og så mister hun. Og derved kan hun sabotere sig selv i at ødelægge forholdet, som hun kommer med i singleklubben igen. Fordi det var bekvemt at være sammen med veninderne. Og det er jo, når man vælger at forandre sit vibrationelle frekvensområde til det andet, og man vil holde fast i, hvem man var, altså rollerne, i stedet for at gå ind og sige, hvem er jeget? Ja. Jeget er en, der har succes. Jeg har overflod. Jeg har energi. Jeg har empati. Jeg har nærhed. Så er det ikke, hvad for en gruppering jeg hører til, men det er, hvem jeg er. Ja. Og jeg er villig til at flytte mig hele tiden. Og det er derfor, at selvsabotagen er så bekvemt, fordi så bliver du ved med at være i din komfortsofa, i stedet for ude af din komfortzone. Det vil sige, at man skal sådan set, hvis man ikke vil selvsabotere sig, hvis man har vundet i lotto og kan købe den her motorcykel, eller man har fået den her kæreste og fået et barn, som man ikke hører ind i venindekredsen mere, man skal redefinere sig selv. Ja. Men man skal jo, inden der vil vi anbefale sig, man skal jo ikke definere sig selv ud fra, hvem man går med. Nej. Man skal definere sig selv i de handlinger, man udfører. Nemlig om man har ret tid omhu. I gør jeg det, jeg siger. Ikke i, hvad for en rolle passer jeg bedst ind i. Fordi så vil du sabotere dig selv altid. Fordi når vi taler om selvsabotagen, det med at være en god søn, er jo også en selvsabotage, fordi du som sjæl er jo ikke en søn. Du er en, der er inkarneret for at lære at opbygge et erfaringsgrundlag, altså egenskaber. Og hvis du vælger at leve en rolle og være den perfekte søn, så oplever du ikke at udvikle dig på samme måde, som hvis du så dig selv som selvstændig individ. Nej. Godt. Det næste spørgsmål, det har du næsten været inde over, Merlin, men jeg prøver lige at stille lidt, hvad er det, der gør, at selvsabotage er så bekvemt? Kan du sige lidt mere om det, udover det, du allerede har sagt? Jamen, bekvemmeligheden er jo det med, at jeg bliver, hvor jeg er, og jeg kender til det. Og der er det jo en meget sjov størrelse med mennesker. Det er jo, at når I gentager ting, så bliver det nemt. Altså, det er nemt at være single. Det er nemt at være fattig. Det er nemt at hele tiden møde modstanden,
Fordi jeres indre kriger, jeres indre person, der hele tiden skal kæmpe og kæmpe, kender I til? Så længe I har modstand på, så ligegyldigt hvor modstanden kommer fra, så er den simpel, fordi det kender I til. Men hvis I lige pludselig får succes, og opnår at gå i den retning, og få alt det, I ønsker jer, hvem er I så? Et godt eksempel, vi kan give, det er jo, at nogle unge mennesker, de går til eksamen. Du kender jo selv til det. Ja. At man læser og studerer, og det fylder så meget. Man definerer sig selv som en studerende. Og man kan ikke arbejde, og lønnen er ikke højt betalt i at studere. Og man kæmper for at komme igennem sit studie. Og lige pludselig, så står man med det her 10-tal, eller 12-tal, eller 20-tal, det er ligegyldigt, hvad karakteren er. Men man er kommet i mål. Hvis man nu ikke har sat sig nogle drømme efter det her mål, så kommer der et stort vakuum. Fordi man har bygget så meget energi op til at komme derhen. Og hvad så? Det ved jeg ikke. Nu skal jeg til at redefinere mig selv som en, der er færdiguddannet. Ja. Og det er utrygt. Og derved så er der mange, der vælger at læse videre, eller gøre noget andet, fordi det var faktisk trygt at være studerende. Fordi det var bare kæmpe. Lige pludselig, nu skal jeg til at træffe nogle valg. Hvor vil jeg arbejde henne? Hvad vil jeg arbejde med? Og hvad vil jeg bruge de penge, jeg tjener til? Nu er jeg jo ikke en, der er begrænset. Nu lige pludselig kan jeg til at tage nogle valg og beslutninger, jeg ikke har været vant til. Vi kan også tage et eksempel med mennesker, der arbejder for at komme hen til ferien. Og så hedder det 1, 2, 3 hyg med familien. Jamen, man har jo ikke kendt hinanden som familie. Og en af de ting, der undrer os, det er, at man arbejder så hårdt for at have et stort hus, eller store lejligheder, biler, og så arbejder man hårdt for at bibeholde de her forpligtelser og de her ting, for at tage på ferie, og så flytter man ind i en campingvogn, eller et lille hotelværelse, eller et eller andet, hvor man skal være så nære. Forestil jer nu, at man vendte den rundt og sagde, jeg bor i en campingvogn. Jeg bor i en lille hotellejlighed, en lille lejlighed. Så skulle man ikke kæmpe så hårdt. Og det er jo der, hvor man kan tale om, at selvsabotagen bliver så bekvemt i, at jeg holder mig selv fast i loopet, i hamsterhjulet. Fordi så skal jeg ikke stille spørgsmål til, hvem er jeg? Jeg er bare den, der løber og kæmper. Okay, godt. Jamen, det sidste spørgsmål, jeg har her, altså, den her selvsabotage, den vil man jo gerne ud af. Så hvordan kan man stoppe den, og hvordan kommer man ud af den? Den bedste måde i at komme ud af selvsabotagen, det er ved at træde ud af sin komfortzone og være bevidst om, at man er storslået. Der er ikke nogen, der er inkarneret på det her plan, der er utilstrækkelige. I alle sammen er over tilstrækkelige. I er guddommelige, I er lysvæsener, og alt er jer givet. Men det er denne her programmering i, hvad er det for en programmering, I har taget med fra den kollektive bevidsthed? Hvad er det for nogle tanker, der definerer dig? Hvad er det for nogle roller, der definerer dig? Så den bedste måde at slippe selvsabotagen, det er ved at slippe sine historier. Kan du huske, eller har du kendskab til noget af det, man kan kalde soldaterhistorier for mænd? Ja. Når de når en alder omkring 50-årsalderen, slutningen af 40'erne, 50-årsalderne, så plejer soldaterhistorierne at være så storslået, og så fantastisk tid, de havde, da de var der i 20'erne og var soldater, at de godt kunne finde på at gøre det igen. Ja. Og så nogle ældre mænd i desperationsalderen vælger at gå ud og hike eller vandre og gå ud og alt det. Og lige pludselig finder de ud af, det var ikke så sjovt. Fordi da de lå der i slutningen af 18-19-årsalderen eller i starten af 20'erne, lå i vandløbet om vinteren med deres geværer og lå og frøs, det var ikke særlig behageligt. Det var rigtig, rigtig koldt. Men over tid, så vælger man at bruge historien til, det bliver mere og mere fantastisk, som man gentager. Og med det vil vi fortælle jer, hvis I nu kan slippe på jeres historier, og kun tog erfaringen med jer, så vil man aldrig gentage tingene. Men fordi I ikke tager erfaringen med, men I tager historien med og fortæller, ja, det var også synd for mig, jeg blev fyret, og nej, hvor er det også forfærdeligt, min arbejdsgiver gav op, og så fremdeles. Hele tiden tager offerhistorien med, i stedet for erfaringen og sagde, jeg blev fyret, hvad skete der? Jeg fik et meget bedre job. Fordi når vi taler med mennesker om forhold og job, de fleste mennesker har lyst til at gå tilbage til en af deres tidligere kærester. Fordi deres erfaringsgrundlag viser dem, at det bliver bedre.
Kunne du tænke dig en af dine gamle biler? Nej, det kunne jeg ikke. Den bil, du har nu, er du glad for? Den er jeg rigtig glad for. Så det vil sige, at dit erfaringsgrundlag er, at hver gang du køber en bil, køber du en bedre bil. Ja. Så hvorfor er du bange for at give slip på det, du har? Fordi du har egentlig et erfaringsgrundlag, der hedder, at det bliver bedre. Den næste kæreste, du får, er bedre end den, du havde tidligere. Så hvorfor er du bange for at give slip på dit forhold? Og der er det igen med, at vi saboterer os selv ved at have status quo. Og den bedste måde i at slippe selvsabotagen, det er ved at acceptere at være forhold. Okay. Med sig selv. I at elske sig selv. Og give sig selv tillid til, at det flow, der er, det skal jeg bare følge. Så det handler ikke om et forhold til dine roller. Det er et forhold til dig selv. At du tænker, okay, nej, jeg vil være sammen med mig, fordi jeg er værd at være sammen med. Og jeg vil hele tiden forbedre mig. Jeg vil hele tiden søge ting, fordi jeg vælger at bruge mit erfaringsgrundlag og give slip på mine historier. Fordi mine historier definerer ikke, hvem jeg er. Det gør mine handlinger. Og mine handlinger øger jeg intensiteten af ud fra mit erfaringsgrundlag. Så meget simpelt. Brug dine erfaringer. Glem dine historier. Godt. Jamen, så vil jeg have lov til at sige tak til dig, Merlin, fordi du vil komme igennem jeres eller din synspunkt på selvsabotage, og hvordan I ser på det. Så tak for det. Selv tak, og vi er meget begejstrede for, at I sætter jer til rådighed, så vi måske kan så et par frø i bevidstheden ved nogle mennesker, så de stopper selvsabotagen og vælger at flytte sammen med sig selv, i stedet for hele tiden prøve at flygte fra, hvem I virkelig er. God rejse. Tak. Ja. Så er jeg tilbage. Så er du tilbage, ja. Og du har lært en masse om selvsabotage. Det har jeg. Godt. Så nu er du klædt blå, eller jeg er klædt på. Det er jo altid også. Det er jeg taknemmelig for. Tak. Tak til jer lytter for at lytte med. Tak.